Jeg hedder Jonas Steinmeier og er 15 år. Jeg har cystisk fibrose, som er en livsvarig sygdom, og lige nu er jeg indlagt på Rigshospitalet. Min normale hverdag, den foregår sådan set, altså det er forskelligt, om jeg er derhjemme eller er indlagt her på Rigshospitalet. Hvis jeg er derhjemme, så går jeg sådan set bare helt normalt i skole og prøver at være så normalt som muligt. Og får så 3-4 timers behandling, når jeg så er derhjemme. Men ellers er der ikke det store i det. Cystisk fibrose, det er en multiorgansygdom, kalder man det. Det kan ramme alle organer, undtagen hjernen. De fleste tilfælde, der rammer den lungerne. Lige præcis i mit tilfælde, der har den mest ramt min lever, som så har gjort, at jeg blev levertransplanteret her for 3,5 år siden. Cystisk fibrose, den er altid medfødt, man kan ikke slippe af med den igen. Man kan så få en masse medicin, så man næsten ikke kan mærke den. Der er nogen, der næsten aldrig nogensinde er indlagt eller på hospitalet. Og så er der så nogen som mig, der er der hver fjerde uge og er indlagt mindst 2 gange om året. Det er ikke muligt at kunne blive helbredt lige nu, i hvert fald for mig. Der findes 2 forskellige slags cystisk fibroser. Der findes den, som jeg har, hvor at, man ikke rigtig har nået så langt med forskningen. Og så findes der en anden en, hvor man faktisk har opfundet en pille, som ligesom ikke rigtig kan helbrede det, men ligesom gør, så man skal have meget mindre medicin. Men forskningen er ikke nået så langt endnu, at man kan helbrede det helt. Der er ikke andre i min familie, der sådan har sygdommen. Der er nogen i min familie, der bærer af sygdommen. Og det skal man ligesom være for, at der er en, der kan få sygdommen. Så skal man have et defekt gen. Partneren skal også have et defekt gen. Og så er der så stor risiko for at få en cystisk fibrose. Men der er ikke andre, der som sådan har cystisk fibrose i min familie. Min sygdom har påvirket både mig og min familie på den måde, at de jo skal give mig medicin hver dag, mine forældre, og koge mit udstyr af sådan set også hele tiden, og at min lillebror skal være væk fra mig i rigtig lang tid, når jeg er indlagt, og han skal være hjemme i skole. Det har ikke påvirket mig sådan vildt meget i forhold til, jeg er jo bare vokset op med sygdommen. Jeg har altid tænkt, at jamen, sådan er det jo bare. Jamen, jeg føler mig lidt anderledes i forhold til mine klassekammerater. Jeg gør det ikke så meget mere, som jeg gjorde for nogle år siden. Der var jeg rigtig meget væk fra skolen, næsten et helt år. Følte jeg mig meget anderledes, hvor at, de jo havde lært hinanden og kende på andre måder og havde lært alt muligt sammen hele det år, hvor jeg var væk. Så der følte jeg mig meget anderledes og følte mig ikke rigtig tilpas. Men nu synes jeg, at det går meget bedre, og at jeg passer bedre ind. Jeg spiller rigtig meget musik, og det får humøret op. Og så er der også rigtig mange, der siger, at min humor den gør en masse. Ja.